Hej alle sammen, og velkommen til tutorial of a house, a small house, 6x6. So we begin with this 3 holes. No. Here. Og vi dækker lige det her hul, fordi det faler vi med. Så nu starter vi det der, og så kører vi ellers bare sådan her. Og der skal være 5 huller. Oh, 3, 4, 5. Og jeg lægger link til teksturpakken nede i beskrivelsen. Og det jeg så gør, det er lige at låse. Så sætter du bladet. Hele vejen her, blablabla. Ja. Sådan her, bla bla bla. Sådan. Du starter med at gå ind i din building blocks. Og så tager du noget hvid uld. Og noget træ. Og sådan noget træ. Og så begynder du. Her, der skal dit hus være. Den skal være 3x3 og 3 opad. Og så imellem, og så det samme herover. Godt. Når du har gjort det, gør du sådan her. Så så gør du sådan her. Bam bam. Og så gør du sådan her. De skal helst være flade, fordi så er der lidt pænere. Sådan der. Så. Indeni gør du sådan her. Og samme herover. Og du kan også lave det her hus i stor størrelse, hvis du vil. Men jeg laver bare små, fordi jeg nok bedst kan lide det. Og så gør jeg sådan der. Og nu tror jeg sikkert, det skal ligne det herovre, men det skal det ikke. Fordi det her, der skal nemlig være vand lige her. Ikke mælk, heller ikke lavand. Og sådan der.
Og så skal jeg også lige have noget sand. Bam, bam. Bam, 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 bam. Glødsten. Glødsten. Glødsten og glødsten. Sådan der. Og så skal vi lige ned og have sådan en her. Sådan. Så skal vi også lige have sådan en her. Sådan der. Og sådan der. Sådan der. Og så nogle vinduer. Sådan. Og så kan vi lige lave noget udsmykning her, hvis det er. Og jeg sætter røde blomster, fordi jeg synes, at det er pænest. 1, 2, 3, 4. Okay. Det her det bliver så lige 5x5/6. Men det er også lige meget. Bare huset kan bruges. Så går du ind i det. Og der er ikke så stort. Men når du så kan du bare lave det større. Sådan der. Og så her, der kan du. Ja. Yeah. Der kan du også bare sætte et eller andet på. Det må du igen selv bestemme. Jeg sætter bare et skelethoved. Sådan der. Og det var så denne tutorial. Og jeg laver flere tutorials med huset i de næste episoder. Tak fordi I så med. Subscribe, please.